var det her med et stykke, der hedder Tårn. Solvarme og ledpærer er blevet til lidt af en eksportsucces for danske virksomheder. Sidste år blev der eksporteret energiteknologi for 74,4 milliarder kroner, og det er en stigning på 10,7% i forhold til året før. Og det er især de grønne teknologier, som udlandet efterspørger. Det har du også oplevet, Carsten Thiel. Du er partner og direktør i Aalborg firmaet CO2 Light. Velkommen til. Ja, tak skal du have. I producerer de her ledlys, og nu vil jeg lige pusse min ledlysglorie og sige, at dem har jeg efterhånden en del af derhjemme. Men for dem, der ikke kender dem, hvad er det, de kan? Jeg kan godt forstå, at du har valgt for LED-lys, for det er fremtidens lysform, du taler om her. De var jo grønne, de var gule, de var røde for år tilbage, og nu er de blevet hvide, og det er det, vi godt kan lide. Vi kan lide noget af lys, der giver os en energibesparelse. Det giver os et dejligt, roligt lys, hvorimod det fluorescenslys, der var tidligere, det har en meget flimrende natur. Ja, og først og fremmest så sparer det jo strøm. Ja. Hvordan har udviklingen været for jer de seneste år, når det kommer til at eksportere jeres produkter? Jamen, vi har gået sammen i et partnerskab med Løgstør Rør, eller Lokstør i dag, og Aalborg CSP, hvor vi er taget til Afrika og har lavet en produktplatform, hvor vi sælger nu i Afrika. Og vi er rundet de 7-cifrede tal nu, og er på vej mod en 5-dobling af omsætning. Så det er gået rigtig godt. Så hvem er det, der gerne vil have fat i jeres produkter, blandt andet afrikanere? Det er afrikanere, ja. Der er rigtig mange industrielle virksomheder. Den udflytning, der har været af industrien til Afrika, har jo givet rigtig mange virksomheder, der arbejder 24/7 og i den tunge del af industrien. Så de har faktisk et kæmpe stort lysbehov og energibehov i Afrika. Så I har travlt i firmaet? Vi er rigtig travlt. Vi har 4 mand nu i Afrika, en dansker, der er udstationeret fra Aalborg CSP. Og så har vi 3 afrikanere ansat i Nairobi og i Kampala, i Uganda og Kenya. Hvorfor tror du, det går så godt for de her ledpærer? Det gør det jo, fordi man kan spare 60-80% på sin lysregning. Vi kan lave en model, hvor man ikke skal betale noget, ingen penge op i lommen, 100% finansieret, og så sparer man oven i købet penge. Det taler jo til enhver, der gerne vil være energibevidst og prisbevidst. Og med lange, gode garantiperioder, jamen så har du en sikker investering, som mange gerne vil prøve at gøre. De sidder jo, rigtig mange virksomheder sidder jo og gerne vil gøre noget ved energien, gøre noget for miljøet, gøre noget ved vores næste generation, men får måske ikke lige gjort det, fordi man har travlt med at optimere sit produktionsapparat, eller sin kantineforhold, eller hvad det nu er. Og her kan vi komme ind som rådgiver og hjælpe de her virksomheder til at få det gjort. Vi kommer ind og laver en turnkey service, hvor vi rådgiver om, hvad er det rigtige løsning. Og man ser både forbedret arbejdsmiljø, man ser en virkning for miljøet, for sine efterkommere osv., og ikke mindst for tegnbog. Så det er ikke kun hjemme over mit køkkenbord og i andre private hjem, at det er en god idé med ledpærer. Tak skal du have, Carsten Thiel, partner og direktør i CO2 Light. Tak skal du have.